Okay, ja. Hej. Først så vil jeg fortælle en lille smule om, hvordan jordskælv de opstår. Og en forkastning, som der bliver vist af billedet, det er, når to litosfæreplader de gnider mod hinanden, så opstår der friktion. Og på et tidspunkt så kulminerer det i en masse spænding, der bliver udløst. Det bliver så udløst i hypocenteret hernede. Den spænding, det skaber et jordskælv, som opstår her, og lodret over hypocenteret, der ligger epicenteret. Det ligger på jordoverfladen. Jordskælv det opstår helt ned til 700 km under jordens overflade, men de fleste de opstår sådan få kilometer under jordens overflade. Hvor jordskælv typisk opstår. Der opstår jordskælv i de områder, hvor litosfærepladerne skærer hinanden, og det er så der. Og ved de bevarende pladegrænser, subduktioner og forkastninger. Et eksempel på en udsat forkastning er San Andreas. Et eksempel på en udkastning er San Andreas forkastning og de omliggende forkastninger. De er forkastninger mellem den nordamerikanske plade og Stillehavspladen. Et andet sted, som også er meget udsat, er subduktionszonen ved Indien, som ligger på den plade er ved skubbet ned over den eurasiske plade, og det er også derfor, at Himalaya-bladkæden er blevet dannet. Okay, forskellen på de forskellige typer jordskælvsbølger. Der er 4 forskellige typer. Der er P-bølger, der er S-bølger, R-bølger og L-bølger. S- og P-bølgerne, dem kan vi ikke mærke, at de er længere nede i jorden. Så P-bølgerne det er lidt som en trykbølge, lidt ligesom en harmonika, og har en hastighed på 6 til 13 km i sekundet. Og S-bølger det er tværbølger med en hastighed på 3,5 til 7,5 km i sekundet. L- og R-bølgerne de udbreder sig ikke lige så hurtigt, men det er de mest destruktive, og L-bølgerne det er de aller værste. P-bølgerne det er dem, som kommer først, men de er stadig ikke de allerkraftigste. Man kan finde ud af afstanden til epicentret ved at se på tidsforskellen mellem P- og S-bølgerne. Det er lidt det samme system, som når man skal udregne afstanden til lynnedslag. Hastigheden på bølgerne afhænger af bjergarternes densitet og viskositet. En forklaring på, hvordan man måler jordskælv. Man måler seismisk aktivitet og jordskælv via en seismograf, som opfanger bølger i jorden. Maskinen er meget finfølende og bliver derfor placeret på relativt øde steder. Et tungt lod hænger i en fjeder, og når det opfanger bølger, så tegner den på en kørende papirstrimmel, hvor store udsvingene er. For hver enhed et jordskælv svinger bliver på en skala, så er et jordskælv 10 gange værre. Det vil sige, at et 3'er på jordskælvet er 10 gange værre end et 2'er på jordskælv. I gamle dage kunne en seismograf kun fortælle om vandrette bevægelser, men nu kan den også registrere både op- og nedbevægelser, frem- og tilbagebevægelser og sideværtsbevægelser. Og så skulle vi finde et konkret geografisk eksempel på en virkelig jordskælvshændelse. Og der har vi så valgt den 27. februar 2010 i Chile. Det skete kl. 3:34 lokal tid, og det varede i 3 minutter. Den målte 8,8 på Richterskalaen, og epicentret var beliggende 115 km nordøst på Chiles næststørste by, Concepción. Jordskælvet det skete i hypocentret omkring 35 km under jordoverfladen. Det her jordskælv det udløste en tsunami med bølger på hele 2,3 meter. Man kunne mærke skælvet i hovedstaden Santiago de Chile, hvor bygningerne brød sammen. Der var flere bydele, der oplevede strømbrud, og den internationale lufthavn blev simpelthen nødt til at lukke ned. Og man har så man har bekræftet mindst 800 dødsfald. Og udover det, så var der flere efterskælv.
Det første kom 20 minutter, og det var på 6,2 på Richterskalaen. Og efter det, så var det efterskælv på 5,4 og 5,6. Så i løbet af de 4 timer efter jordskælvet, der var der blevet registreret mindst 14 efterskælv med en styrke på over 5,5 på Richterskalaen, hvor det kraftigste var på 6,9.